Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Kennedy. Her er vi fat i en sportssandal, lavet i nogle fede farver. Grå med røde detaljer og lidt sort hist og pist. Den er rigtig, rigtig smart. Kan reguleres med velcro her, her og også bag til, hvor der næsten er en hælekappe. Den er lidt åben her, men støtter alligevel godt op omkring, og så kan den reguleres til. Indvendigt er det skind ned i dæksålen, men det stof hele vejen rundt her, så der ikke er noget, der skarver foden. Gummisålen nedunder, blød og fleksibel. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.